Kan du gætte dyr? Hvad? Se. Min lyd kommer her. Øf, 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 øf. Er det et æsel? Ja, det er korrekt. Ja. Og ja, nu begynder den næste. Ja. Jeg tror det er en gris. Ja, korrekt. Så kommer der så en næste. Hallo. I år. Jeg tror det er en ko. Ja. Og her kommer den aller sidste. Mæ. Måske er det en oksekødspølse. Du har ret. Du har hermed vundet en halvspist ostemad. Ja!